Velkommen til VIPMA. I mange job er det blevet et must at kunne lede projekter, næsten ligesom at kunne læse og skrive. Opgaverne er blevet mere komplekse, involverer mange interessenter og medfører flere forandringer. Det kan være svært at komme på et langt kursusforløb, så derfor tilbyder vi dig det virtuelt. Vi ville gerne kunne downloade dine nye kompetencer, men vi har noget, der er næsten lige så godt. VIPMA er virtuel projektledertræning. Indholdet er ligesom almindelige projektlederkurser, men formen er mere fleksibel, effektiv og virtuel. VIPMA skaber et online læringsrum, hvor man samarbejder med andre om at omsætte viden til forståelse og forståelse til færdigheder. Du lærer både de klassiske redskaber fra projektlederens værktøjskasse, samt de nye trends i form af både agile projekter og virtuel projektledelse. Og VIPMA skaber projektlederkompetencer på rekordtid, fordi det fleksible forløb passer ind i en travlhed på jobbet, og så er det både sjovt og engagerende, hvilket gør det til effektiv læring. Udover samarbejdet med andre om læringsprocesserne, er der også tid til at reflektere og fordybe sig i emnerne, samt teste sin egen forståelse. Der er træningsdage med instruktører, hvor man træner projektledelse i praksis, så teorien bliver til færdigheder. Desuden er der fælles projektøvelser, hvor man mødes fysisk, løser opgaverne og får feedback på resultatet. Du kommer derfor til at besøge andre på deres arbejdsplads og få indsigt i mange forskellige slags projekter. Med VIPMA opnår du de afgørende kompetencer inden for moderne projektledelse og får dokumentation på, at du har dem. Forløbet kan afsluttes med en IPMA-certificering efter eget valg. Hvorfor VIPMA? Det er bedre, fordi kvaliteten af de interaktive lektioner er helt i top, og man undgår tidsspilde. Det er økonomisk, både regnet i pris, transport og den tid, du bruger. Det er hurtigere, fordi den fleksible læringsform lader dig udnytte dine muligheder optimalt. Læs mere på vipma.dk.